Se op. Se himlen, inden du forsvinder under havets overflade. Se op, mens du daler ned gennem vandet. Mærk det lune hav omfavne dig og trække dig ned. Se, hvordan havet først synes selvlysende, klar turkis. Bølgernes lange bevægelser vugger. Algerne i de øverste havstrømme begynder at lukke af for lyset, mens du bevæger dig endnu længere ned. Ned, ned, ned. Ikke kun i dybden, men også tilbage i tiden. De første 1000 år forsvinder som et blink med øjet. De næste 100.000 år som fiskens svirp med halefinnen. Se op i det svage lys, der stadig farver blåt. Ned, ned, ned. 500.000 år. 1 million år. Der er en stime sølvglinsende fisk, der bliver jagtet af en haj. 5 millioner år. 10 millioner år. Du bliver trukket hurtigt ned nu. 40, 50, 60 millioner år. Solen er pludselig borte, og mørket lukker sig om dig. Her er pludselig ganske lidt liv. Mængder af fisk og kæmpe havdyr daler livløse mod bunden. Så mørkt det er. 70-80 millioner år. Nu er der 200 meter vand over dig, og havet er atter fyldt med liv. En blæksprutte flytter sig hurtigt som en tornado, og en havskildpadde glider roligt forbi. Der, ud af mørket, kommer havets Tyrannosaurus, den 15 meter lange dræberøgle mosasaur. Dens takkede ryg, lange hale og smalle mund med skarpe tænder minder om en krokodille, men er dog så anderledes. På land og i havet hersker store dyr, men her er også et mylder af det mindste liv. Alger, der lever øverst i havet, dør, og deres kalkskjold, kokolitter, daler ned på bunden. Her er også et kæmpe netværk af foraminiferer, encellede organismer, der flyder i vandsøjlen eller lever her på bunden af det dybe hav. Tag luppen for øjet og se dem for dine fødder. Foraminiferer, den, der bærer på et hul. Den mærkværdige kalkstruktur, der beskytter cellen, er fyldt med hulrum, hvor der stikker tråde ud, som fanger føde og får dem til lynhurtigt at bevæge sig gennem vandet. Tag en endnu større lup frem, for nogle af dem er kun 1/1000 millimeter. Der daler en død ned på bunden. Der er en til. Med flere end 30.000 foraminiferer per kvadratcentimeter er der hele tiden en, der dør, falder til bunds og efterlader deres lille kalkstruktur. Hver af dem er små kunstværker i sig selv. Buler, snørkler, blade, rør, snoninger, huller, spiraler, cirkler. Former, man kan fare vild i. Som de dør, vokser laget af kalkskjolde og kokolitter. Først en 1000 af en millimeter. En 100 millimeter. En halv millimeter. En millimeter. En centimeter. Der er så store mængder og så mange år. 1 meter. 10 meter. 50 meter. 100 meter. Laget bare vokser og omfavner andre døde dyr og planter i et hvidt ligklæde. 1 kilometer. 2 kilometer af døde foraminiferer og kokolitter. Lag på lag af kalkgenerationer. Det bliver lysere nu.
Det er som om mørket bliver mere gennemtrængeligt, og den blå farve vender tilbage. Lyset trænger ned, og andre farver bliver synlige. Dit hoved bryder gennem overfladen, og det salte vand drypper fra håret, og fødderne tørrer. Havet er borte sammen med den tropiske varme, men foraminifererne og kokolitternes ligeklæde er her stadig. Både på kalkmarken, hvor de har ligget i 100 millioner år, på kornmarken, i cement, kosmetik, plastik, maling og vores mad. Vis foraminifererne og algerne respekt ved at ridse en ind i kalkstenen. Deres ligeklæde, der giver så meget liv.